tror, vi fra start af har været meget fokuseret på at skabe et band, som var vores eget personlige fristed, uden særlig stor kontakt til alt muligt andet, der foregår eller foregik. Ja, det kom jo også til udtryk i der, hvor vi ligesom startede med at mødes. Altså, det var jo ligesom vores fristed, kan man sige. Det der loftrum på landet, uden, hvad skal man sige, uden nogen andre kulturelle eller kunstneriske, hvad skal man sige... I hvert fald ikke lige så nem tilgængelighed for det. Nej. Altså også vores, vi var rigtig, rigtig, rigtig unge, da vi startede med at spille sammen. Så der handlede det heller ikke så meget om at skulle ud og være et side band endnu. Det handlede mest af alt bare om at lære at spille musik sammen. Så den energi er rigtig vigtig i vores band stadigvæk. Og en vi prøver at holde i live, det er at vi har kendt hinanden så længe, både som musikere og som venner. Det er i hvert fald noget, der bliver ved med at dukke op. Og også ligesom det, som jeg tror er vores allesammen, før vi fandt sammen som band, sådan en fælles drivkraft, det der med at dyrke bands, som er seje, ser seje ud, groove er fedt, virker til at have et eller andet særligt bånd. Den helt klassiske firmandskonstellation, som vi også selv er. Og altså, ved ikke, Beatles ting. Altså den helt klassiske. Og jeg tror, det er meget der, vi kommer fra. Og mange fælles band, og mange bands, vi er fælles om at høre, og også mange bands, som vi sådan har vist til hinanden, og, sådan, og stadigvæk gør. Og særligt tror jeg, i hvert fald for mig, da jeg sådan lige skulle tænke mig lidt om, i forhold til at vi skulle snakke sammen. Det første, jeg tænkte på, var den der live-koncert med Pink Floyd fra Pompeii. Ja. Echoes. Som virkelig bare er sådan en, altså en sand klassiker. Jeg tror, at alle sådan rock-konstellations-bands på en eller anden måde har set sig selv se sådan ud, eller sådan være der og have den dynamik med hinanden. Stå der et eller andet fuldstændig sindssygt sted, alene i naturen, eller og ligesom at bare stå og groove fedt, spille fedt på sit instrument, have den der zone, og så egentlig sådan på en eller anden måde ikke tænke på det visuelle, men kun tænke på musikken, og så i sidste ende få det til at blive det visuelle. Og det er jo selvfølgelig også noget, man tænker over. Men, Altså, synes jeg da også, vi har været sådan meget igennem, hvis man sådan skal se det i sådan et tidsforløb, så synes jeg, vi har været lidt igennem sådan i hvert fald to faser, hvor den første har meget været sådan noget meget gakket noget. Altså, vi har altid været meget... Vi har altid været vilde med det der med at gøre ting selv. Og jeg kan huske, den første fase var meget sådan, at vi kunne godt lide at lave nogle gakkede ting sammen med vores musik. Og vi havde et lille tv ude, og så havde vi klippet et eller andet mærkeligt film sammen, som vi havde filmet for os selv, og bare brugt alle de effekter, der fandtes i Premiere for det tidspunkt, og ligesom bare puttet på. Fordi vi synes, det så helt gakket og sjovt, og så havde vi dem med ude til koncerter, og havde en lille disco-kugle hængende under Mikkels microcork. Stand og sådan. Vi havde nemlig sådan skøre ting, og havde prøvet at bygge sådan en kæmpe ku ud af stoltråd, og så vikle laner rundt om, og så putte lys ind i, og sådan noget. Vi havde prøvet alt muligt. Det hænger lidt også sammen med det, du siger med, altså det er jo integrationen af det, ja, også i det visuelle, så for os er det hængt meget sammen på den måde, at ligesom Echoes gør det, at ligesom bringe det med ind i det visuelle udtryk, kan man sige. Os. Jeg kan huske, at jeg havde snakken, da vi var skulle til at spille vores første koncert, og da vi var noget unge, sådan om vi skulle have et eller andet sæt tøj på eller sådan noget. Ja, skal vi have sådan et sort og hvidt stribet jakkesæt på eller høj hat eller sådan eller et eller andet sølvdress. Ja. Og det er, jeg elsker, når jeg ser andre, der virkelig lykkes med at fyre den af, men jeg tror ikke rigtig helt, vi kunne se os selv i øjnene med det musik, vi spillede til. Det ville heller aldrig nogensinde fungere, tror jeg. ikke lige for os, nej. Nej, det ville det sgu ikke. Men, Så skulle man i hvert fald nok have prøvet at have et sølvdress på bare en dag. Hverdagslige liv. Der vil jeg gerne hen, tror jeg. Det kan være, vi skal arbejde med det. Ja, det kan være. Og så var det også for ligesom at sige i forhold til de to faser. Jeg synes jo ligesom så, at vi har prøvet at styre lidt hen på noget mere sådan stramt æstetisk. Altså i kontrast til det lidt gakkede fra tidligere, hvor vi har prøvet at arbejde lidt med noget lidt mere sådan... prøvet at tage en eller anden vej,
hvor vi ikke bare har sådan taget alt, hvad vi ligesom kunne forestille os, men prøvet sådan at sige, med det nye album her, Realistic Friendship, vi prøvede sådan at være meget sådan æstetisk og overeksponeret i vores visuelle udtryk, tror jeg, som vi har prøvet at dyrke lidt, og det har også været rigtig fedt, altså. Men så har det jo også været gakket, fordi så har vi lavet, så har vi lavet computerspil. Det er jo stadigvæk sådan lidt en gakket ting, synes jeg. Men altså, så jeg synes, vi har været sådan lidt forskellige faser igennem på den måde, der er. Ja. Rent sådan praktisk, eller hvad skal man sige, der tror jeg, jeg bruger meget, ligesom så mange andre, YouTube og alt den slags. Men er der alligevel, og der er simpelthen så sindssygt meget indhold der. Så hvis man... Jeg tror, det tog mig noget tid sådan at lære at bruge YouTube som sådan et sted, hvor man henter noget godt, og ikke bare en eller anden dum video med nogle dyr eller sådan noget. Men man rent faktisk finder noget af det indhold, der er derude, som man kan bruge til noget. Og der er masser af ting, der giver mig masser af inspiration. Og jeg har særligt ekstremsport tripper jeg utrolig meget over for tiden. Jeg synes, ekstremsport, både hvis man kender lidt til sporten, det hjælper selvfølgelig også på det, sådan, så... Altså, sporten har rykket sig, sådan, folk er blevet ret dygtige, samtidig med, at det videomateriale, der bliver lavet, er ude af den her verden, synes jeg. Så det er noget, der inspirerer mig rigtig meget, giver mig sådan en, hvad kan jeg sige, sådan en eller anden video med en, der fyrer den af på en cykel eller sådan på ski, så får jeg sådan den der frihedsfølelse, den lidt den samme, sådan den der individualisme, som jeg lidt selv prøver at søge i min måde at være i musik på, og min måde at gå ind i bandet på sammen med de andre, og sådan det der med at udtrykke sig frit på en eller anden måde. Og der synes jeg, det er også en video, jeg har fundet med en, der... Det er en video, jeg virkelig synes er flot, og hvor den bruger jeg lidt som sådan en inspiration til livet, det der med at udtrykke sig frit i naturen på en eller anden måde, og være menneske i naturen, i de store, vilde omgivelser, og ligesom sådan mestre en evne, og blive sit bedste jeg, på en eller anden måde. Det er meget stort, men ikke kun fordi det, sådan, det lyder meget hæftigt i forhold til, det bare ekstrem sport, men det er jo bare et eksempel. Der er jo selvfølgelig mange andre ting. Men lige den video, der har fundet og taget med, hvis det er... Ja, ja, så er vi jo også opblomstret i... I naturlige omgivelser, altså, så det spiller der helt sikkert også en stor rolle. Altså vi jo, som vi snakker, vi jo vokset op, altså stor del af vores tid som band har vi ligesom været det her sted på landet, hos mine forældre, hvor vi havde det her øvelokale over på deres værksted, hun på deres værksted. Og det er jo bare, det var bare midt i ingenting, og det er sådan, det har helt sikkert haft en stor indflydelse på, altså på vores visuelle identitet, og det er helt sikkert også til en vis grad, der vi også henter meget af vores inspiration. Ja, jeg tror bare, altså vores musik er ligesom skabt ud af sådan, altså i det episke landskab, altså og sådan helt lavpraktisk at bo 5 kilometer fra Vesterhavet, og lave vores debutalbum, altså omgivet af nationalparken i Thy, og sådan tage det der ind, og det tror jeg er noget, vi alle sammen føler os meget inspireret af og tager med, det der med at være netop at være midt i naturen, og bare på en eller anden måde at prøve at være sådan et outlet for det, man tager ind. Ja. Og så synes jeg sådan den helt praktiske proces i forhold til, når vi skal, lad os sige, lave et albumcover eller en eller anden visuel identitet for et album, så har vi tit gjort det med, at vi har tit lavet noget musik og prøvet at snakke lidt om, hvad det er for et univers, vi bevæger os i, og så ligesom prøvet over at sætte billeder på det, føler jeg. Og vi har tit taget den der snak der, om, hvad lyder det her af, eller hvad er det her for en følelse, hvordan ser det ud? Ja. Og det er sådan meget, det er en meget skør ting at snakke om, men det er ret sjovt. Ja, på den, altså på vores seneste plade der, Realistic Friendship, der tror jeg det i større grad, end hvad vi har prøvet før, var der sådan nogle af os, der ligesom sagde, prøv at se den video her, prøv at se det billede her, sådan, mens man var ved at lave en sang. Og sådan, nej, det kan jeg sgu da godt se. Ja. Der er noget grafisk i det billede der, eller der er noget visuelt her, som på en eller anden måde giver en god stemning af det groove, man lige står og har gang i øvelokalet. Og i lidt større grad inkorporerer de ting, så man på en eller anden måde spiller et maleri. Ja. Så det har vi brugt i større grad på den plade, og det bærer den meget præg. Ja, det er godt. Og det er fedt, synes jeg. Det synes jeg også. Det er fedt.